øjeblik, der får barnet naturligt. Så jeg valgte at sige til ham, da jeg havde troet med, at mit barn blev taget fra mig, når det var, at han var 3 år, fordi barnet ville komme efter ham. Jamen, så valgte jeg at sige til ham, at han var ikke morfar til det barn. Og siden da vi først stod, så kan jeg ikke snakke sammen. Efter pausen. Hold kæft, hvor jeg hader ham. Tag sammen for mig. Distrahera dig med kameran, gumman. Du är väl för söt. Tjena tjejen! Hallå! Hallå! Hej!